dag, og rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Hej. Hej. I dag har jeg min mor med, ja, fordi at min mor, Mullen, ja, har fået sin egen lejlighed. Ja. Prøv at høre her. Jubelen vil ingen ende tage. Og I har jo selv bedt om, at I gerne vil se en house-tour. Ja. Så den kommer selvfølgelig, ja, i dag. Både Mullens hjem og mit hjem. Ja, og men vi starter med mit, fordi, ja, det er altså på toppen. Vi går ind ad døren. Vi går ind ad døren, og den knirker. Bum, så træder vi ind direkte ind i himlen. Og det er vigtigt, at man bor i lyse rammer, fordi det genspiller også inde i en selv. Og så har jeg jo fået mit Einstein-billede op på væggen. Ja. Og det er en skitse til et stort projekt, jeg har lavet. Og det vil sige, at det er kun mig, der har den. Men hvis vi kigger rundt i min lejlighed, så har jeg min opslagstavle, hvor jeg har sat nogle forskellige ting op. Nogle ting, jeg godt kan lide at tænke på. Jeg har for eksempel lavet en tegning af huset og indrettet det sådan feng shui-agtigt. Hvad er feng shui for noget? Jamen, feng shui, det er et kinesisk system, som handler om energi, så et hvert hjem kan blive delt op i 9 forskellige felter. Og i virkeligheden, de billeder, I ser bagved her, det er også billeder, som læner sig lidt op af en energi, som rører sig inden for feng shui. Kom det rigtigt igennem? Okay. Er det derude? Er det faldet fra? Det kan jo være. Så har jeg jo min hemmelige kasse. Nu åbner jeg den lige, og der er absolut intet af værdi derinde. Nej. Men den er bare så god at have. Det er også så har godt. Jeg min lille kineser, den glade kineser. Og hvad er den? Det er en lille Buddha, som jo står og smiler. Og så kan I se sådan en eterisk olie, den putter jeg ind i figuren og dufter. Hvordan? Og så altså sådan med en finger? Ja, fordi det er sådan lidt, nu er det blevet lidt stiv, den der olie, ikke? Men ja, så sætter jeg den lige i kanten, og så dufter det dejligt. Jamen, så har vi jo min stole på væggen, og det er også her. Det er skidesmart, fordi, ja, ved du hvad, det fungerer jo lidt som sådan en lille reol, ja, som så også er handy. Jeg kan godt lide ting af mobil. Du har også 2 senge stående inde i sengen. Det er fremtidens virksomhed. Hvis I kan lige se i midten der, der er jo plads til et stik, hvor at man kan koble sin laptop i. Så sidder man derovre for hinanden, ja, og har en meget god måde at have en dialog. Og der er et ryglæn. Og alle arbejder jo på en computer for øjeblikket, stort, ja, set, medmindre man har til hestestutteri. Okay, og så har du et køkken. Så har jeg et køkken, som altså, det er ikke noget, jeg selv har været. De der elementer har jeg altså selv. Nej. Men det fungerer okay. Og så badeværelset. Ja. Det er nyt. Det er meget nyere end mit. Det er nyt, og det er jo helt hvidt. Og så har jeg jo endelig fået anvendelse for min turkise, ja, håndklæde, som du jo er så glad for. Nej. Og jeg har sagt til, at du får den ikke. Nej, du får det vil jeg fandme heller ikke. Og nu, mine damer og herrer, rykker vi ned i min lejlighed. Ja. Fordi der sidder vi jo også nu. Og som, ja, I kan se bagi, så har jeg fået mine nye billeder op at hænge, som min mor har lavet. Og det, der er så smart ved dem, det er, at dem kan man nemlig bruge som opslagstavle, som I kan se. Jeg har lige fået sat dem op, så jeg har ikke fået hængt så mange ting op endnu. Nej. Men det kan I også se på Instagram, når jeg får hængt nogle flere ting op, så I kan blive inspireret. Før, der havde min mor jo sin seng herinde, og den er jo så ikke her længere. Men til gengæld har jeg lige fået løftet sengen lidt op. Ovenpå sådan nogle, sådan faktisk et gammelt tv-skab, ja, hvor vi bare har taget benene af, og så, yes, hænger den på sådan en træplade op ad væggen. Så har jeg sådan nogle lydbehandlede trækasser, ja, hængende med lidt forskellige ting i. Og så har jeg mit farverige tøj hængende inde i stuen, så jeg husker at gå med det. Så vil jeg gerne hænge en bænk op henne langs væggen, men, ja, den har jeg ikke fundet endnu. Ude i gangen, der har jeg et lille skab hængende, som min kæreste fandt på et loppemarked, som jeg har fået. Super sødt. Ja, som jeg har fået indrettet. Det er også rigtig glad for. Ja. Nå, men det er en meget, meget lille, ja, gang, som så fører ud til køkkenet, hvor at jeg, ja, virkelig gerne vil have en anden bordplade og i det hele taget et andet køkken, men fordi at det er en lejelejlighed, så kan det ikke rigtig betale sig at købe en ny køkken. Så har vi badeværelset, hvor at, ja, jeg har et dejligt badekar. Jeg er rigtig glad for at have plads til alle mine cremer og ting og sager. Og så har jeg en lille altan. Det er en lidt underlig altan, hvor jeg bliver nødt til at sidde sådan med benene hen ud over kanten, men, ja, det er bare, ja, godt at have. De er i gang med at planlægge, at vi får nye altaner, ja, her snart. Det er så fedt. Så det glæder vi os sygt meget til. June. Og så har vi gangen herude, hvor jeg har nogle sko.
Resten af mine sko, de står inde under sengen i det der skuffe halløj under, ja. Inde i stuen. Ja. Så har jeg mit soveværelse. Og så har jeg selvfølgelig min month planner hængende, hvor at jeg sætter, hvis jeg har nogle mål for måneden. Den dynamiske kalender. Ja, det er så smart, fordi så har jeg hele tiden fokus på, hvad er det nu, jeg gerne vil arbejde på. Ja. Så er det bare der, jeg sidder og lægger makeup herinde i mit soveværelse også. Og ja, det var faktisk min lejlighed. Ja. Husk at gå ind og tjekke Instagram-profilen ud. Linket er hernede. Yes. Der kan I se alle de her billeder, som jeg har hængende bag i. Og nogle smykker, Mullen også laver, som er pisseflotte. Sådan nogle havsmykker. Og de er på tilbud, og det er nu. Og der er kun én af hver, så det er totalt unika. Ja, og de er pisseflotte. Sådan. Det er rådet herfra, og så vil vi jo bare lige huske at sige, jeg elsker mig selv, og giver slip på behovet for at sammenligne mig selv med andre. Vi ses! Yes. Hej! Hej.